Nysgerrig efter, om det er bedre at eje en ejendom end at gemme guld og sølv. Lad os dykke ned i det. Okay, sagen er den. Guld og sølv har været populære investeringer i evigheder, ikke? De er skinnende, de er værdifulde, men de ligger bare der. Tænk nu på ejendomme. Ejendomme stiger ikke bare i værdi over tid. Du kan også leje dem ud og tjene penge hver måned. Forestil dig at eje et stykke jord eller et hus. Det er som at have en guldmine, der betaler dig. Hvoren? Plus, med ejendomme kan du låne penge til at købe mere ejendom, hvilket du ikke kan gøre med elmetaller. Så er ejendomme det nye guld og sølv. Det kunne det meget vel være. Tænk langsigtet, tænk smart. Invester i det, der vokser. Vi ses næste gang, og god investering.